Hej, kære vinentusiast. Torsdag den 24.11. kl. 17.30 til 19 i Sjællandsgade. Der har vi hermed fornøjelsen af at invitere til Domenico Bis smagning. Domenico Bis ligger i San Josef i det nordlige Rhône, og de producerer top San Josef og top Grenache. Som I kan se her, så skal vi smage hele 5 vine i de nye årgange fra Domenico Bis. Og vi skal sådan set starte med at smage den hvide San Josef i 2015. Og sådan lige for at varme lidt op her til smagningen den 24.11. Så synes jeg lige, vi skal prøve at have noget af glasset her og åbne San Josef 2015, San Josef Blanc, som bliver lavet på næsten 100% Marsanne og en lille smule Rosanne. 2015 er jo en enormt vellykket årgang i det nordlige Rhône. Specielt for hvidvinene. Dejlig tropisk frugt, som er meget kendetegnende. Meget pænt fadintegrering her. Domenico Bis, de bruger fad til deres vin, men de formår virkelig at integrere det på en rigtig behagelig måde. Det her, det kan I 100% glæde jer til. Virkelig fin balance. Lækker, eksotisk frugt, god fedme og lækker crispy syre. Det her med den crispy syre, det kommer af deres granitholdige jordbund. Det er en af de ting, som Domenico Bis, de er rigtig gode til. Men alt det her, det kommer vi meget med ind på den 24. Det vi så herefter skal, det er, at vi skal smage deres røde San Josef i 2014. Vi skal smage deres 2 enkeltmarkvine fra San Josef på det her Lieu dit Leroy på meget stejle skråninger. Det vil jeg også fortælle meget mere om. Og der skal vi smage deres hvide, og vi skal smage deres røde San Josef fra Leroy. Sidst, men ikke mindst, en af deres 3 topvine fra Grenache, Chamel Rose 2014. Altid høje ratings, altid høj kvalitet på den her cuvée. Så der er jo virkelig meget at glæde sig til. Det eneste, I skal gøre, stort set, det er at tilmelde jer via linket her under den her lille video. Og ja, det koster små 75 kroner at deltage. Det er til overkomme. Så jeg håber rigtig meget, at I har lyst til at komme og smage de her fantastiske vine i nye årgange. Jeg håber, vi ses. Hej!